Jeg hedder Per Bressendorf og kommer fra firmaet Health Advocate, men i denne her sammenhæng der er jeg facilitator for vores Let's Network møder, og vi har lige haft vores fredagsmøde her i slutningen af september. Og jeg har lige hed Jan over i krogen her for at høre lidt om, hvad han står for og hvad det er, han laver. Så Jan, hvad laver du? Jamen, som Per allerede har sagt, så hedder jeg Jan. Jeg har en virksomhed, der hedder Jan & Company, og jeg hjælper små og mellemstore virksomheder med at få deres online forretning videre, både på det tekniske og det forretningsstrategiske plan. Sådan så at jeg rådgiver dem omkring, hvordan de tager deres content marketing-strategi videre, for eksempel, men på det tekniske område. Så jeg hjælper dem altså ikke med lave content marketing, men jeg bringer dem videre, og så tager jeg og hjælper dem simpelthen bare med at få teknikken til at spille, så de kan bruge mere tid på deres forretning og mindre tid på alt det administrative. Okay. Der ligger ikke så meget web development i det, du sagde der, synes jeg. Det ligger nedenunder web development. Der ligger jo både selvfølgelig design og webudvikling og content marketing strategier og sådan noget. Men det der er for mig, er, at for at bringe den online forretning videre, så er der en masse ting nedenunder, vi laver. Og fra virksomhed til virksomhed er det meget forskelligt, hvad de har behov for. Så derfor så går jeg ind på det område, hvor virksomheden har behov. Nogle har allerede smadret meget styr på deres hjemmeside og designet og sådan noget. De mangler bare noget teknik eller noget automatisering og administrationen, og så er det der, jeg går ind og hjælper dem. Okay, godt. Så er det slået fast. Og du er jo en regelmæssig kunde her i butikken her, havde jeg sagt. Du er kommet mange gange. Så hvorfor kommer du til vores Let's Network møder? Jamen, jeg kommer til Let's Network, fordi jeg synes, det er et fedt arrangement. Jeg kan godt lide de mennesker, der er med. Der er et bredt udvalg af forskellige virksomheder, hvor jeg får både inspiration til min egen virksomhed, men jeg føler også, at jeg kan levere noget værdi til de virksomheder ved at snakke med dem omkring, hvad deres udfordringer er, hvad for nogle kunder de søger. Simpelthen åbne døre for andre virksomheder. Det er nemlig lige præcis det, det drejer sig om. Vores mantra er, hvis du kommer her med det formål at hjælpe andre, så vil der også være nogen, der hjælper dig. Og hvis du har lyst til at komme til vores næste møde, så holder vi det den sidste fredag i måneden, altså næste gang bliver i oktober, så det bliver den 30. oktober 8:30 på NoHo, men ellers kan du læse mere om det på vores website, som kommer lige her om et øjeblik.